som kommer fra det franske også. Det er en kamp. Og kampen sker om et par dage, eller de begynder nu. Ja? Ligesom I skal tænke på en bokskamp. Og vi alle sammen holder for Jesus. Vi holder for Jesus, ja? Så vi bliver dejligt. Ja? Vi bliver en kamp. Faktisk påsken betyder overgangen fra døden til livet. Altså den første påske var en overgang fra Egypten, ja, hvor de var slaver, til forjættet land, hvor de skulle være frie. Og det samme skal ske for os. Vi skal alle sammen befries. Ja? Vi skal befries fra døden, fra synden, fra alle de dårlige ting. Og hvor skal vi så hen? Til Miami? Til paradis. Vi skal til paradis. Ja. Så det er det, der sker på søndag. Vi skal alle sammen i paradis. Er I klar til det? Har I jeres kommer fra det? Nej. Men jeg siger det ikke. Så det handler om at kæmpe. Er der nogen, der går til karate? Er der nogen, der går til judo? Jeg gik til judo, men jeg var ikke særlig så. Er der nogen, der går til taekwondo? Du har, okay. Eller til boks? Så I ved, hvad det betyder at kæmpe. Men det handler også om, I skal udruste. I skal have en våben. Altså, den bedste våben er selvfølgelig et Men vores... jeg må ikke høre. Den lysesværd, I skal få, faktisk er Bibelen. Det er ligesom et lysesværd. Men man skal lære, hvordan man bruger Bibelen. Fordi ellers man kommer selv til skade. Måske. Men det er Bibelen. Man skal ikke bruge Bibelen på den måde. Man skal bruge Bibelen for at bekæmpe mod vand. Og så nu skal vi se, hvordan... Men først skal jeg alle sammen få et lysesværd. Jeg tror ikke, jeg har nok til alle sammen. Men det er måske udvidet af måske vi kan kigge sammen, hvis der er en. Ja. Das sind die beste Reihe. Beste Reihe hier am Alle har nogen, alle har en bil. Og hvis man bliver til præst, så får man sådan en bil. Er der nogen, der vil blive præst her? Det skal billede for, det er meget alvorligt faktisk, at det bliver præst. Så hvis der er nogen, der tænker på at blive præst, så vi skal bide alle sammen, ikke bare. Fordi det er meget vigtigt, at der er en præst, der hjælper. Men jeg ved ikke, om I har... Er der nogen, der har oplevet Bibelen før? Så I kender lidt i Bibelen. Så hvis jeg siger, at I skal slå op i Johannes evangelium, så ved I, hvor det er? Ja. Og det er kapitel 3. Kan du ikke sige det? Nej! Kapitel 3. Så skal vi læse
det fra, vi hedder vers 16, eller sætning nummer 16. Er der nogen, der har fandt stedet? Så er det på siden, hvilke side? 1142. 1142. Og vers hvad var det? 16. Men er det sådan, at du vil læse? Du læser? Nej. Ja, Så er det bedre. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver som tror på ham. Ja, du kan læse videre. Nå. Ikke skal fortabes, men have evigt liv. Ja, og det næste. For Gud sendte han ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelse ved ham. Ja. Så vi starter herfra. Kunne I forstå? Ja. Jeg læste igen. Læs lidt højere. Højere? Ja, det er min læse. Mie, du kan læse det. Mine læser her. Kom nu, Mie. Her er min. Højt og tydeligt. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelse ved ham. Tak. Vi siger, at det handler om, at i dit liv, kan man sige, i din historie, altså det, der skal ske med dig, altså, er, at Guds barmhjertighed skal sejre i dit liv. Gud ønsker at vise dig kærlighed. Gud ønsker, at du skal føle dig elsket. Gud ønsker ikke, at du skal blive dømt. Gud kommer ikke for at dømme dig, eller for at bebrejde dig, for at klage over dig, for at forkaste dig væk med dig. Nej. Så hele livet handler det om, at vi skal opleve, hvordan og hvor meget Gud elsker os. Det handler om det. Så vi går til det næste. Fint. Men denne kamp, husk, at vi skal kæmpe. Det er en kamp. Men hvor sker det? Altså, hvis det var en bokskamp, måske skulle vi til Valby. Så Valby, eller hvis det var en fodboldkamp, så skulle vi til København, til at se FCK og Barcelona, måske. Det er FCK, der viser. Det er Barcelona. Ja. Nej, den kamp slås i dit hjerte. Så det er i dit hjerte, at det hele sker. Og derfor skal du komme til kirken. Fordi hvis du bliver hjemme, hvordan kan Gud komme og gribe ind i dit hjerte og kæmpe? Derfor kommer vi til kirken. Fordi du skal bære dit hjerte til Gud. Kan I forstå det? Ja. Det er meget vigtigt. Det er meget fysisk og konkret. Hvis du er hjemme, dit hjerte er hjemme. Men hvis du kommer til kirken, til Gud, så kan Gud begynde at komme ind i dit hjerte og kæmpe. Og den kamp består i, at Gud vil meget gerne, at du er fri. Kan I forstå det? At du er fri for at elske ham med hele dit hjerte. Vi siger ikke kun med en lille del. Hele dit hjerte. Med hele dit liv. At du tænker kun på ham. At du elsker kun ham. Og med alle dine kræfter. Det bliver dejligt. Så vi var ikke her. Så kommer vi til det næste. Men vi har 3 fjender. Altså vi skal slås, eller Kristus skal slås med 3 fjender, som vil ikke, at du elsker Gud. Som vil ikke, at du bliver fri. Som vil gerne, at du skal blive som en slave. Og du skal gøre det, som de siger. Ikke det, som Gud siger. Og disse 3 fjender, de hedder kødet. Det er meget mærkeligt. Kødet. Verden. Og djævlen, måske I kender djævlen. Kender I djævlen? Djævlen betyder den, der vil skille os
der vil skille os. For eksempel, hvor mange er vi her i dag? Jeg ved ikke, hvor mange. 30. Så djævlen er ham, der hele tiden kommer og siger, du skal være sur på ham. Mod ham. Eller den siger, hvorfor hun kigger skævt på dig? Gå væk fra hende. Du skal ikke snakke med ham, med hende. Det er djævlen, som hele tiden prøver at ødelægge de fællesskab, som vi har mellem os. Men det hele sker i dit hjerte. Pludselig du kan høre en stemme, og det er djævlen, som siger, det er kedeligt her. Gå væk, gå væk. Det er djævlen. Og vi kan lige se kødet. Det er ham der. Det er et billede, jeg har taget med i et røntgenbillede, når man kigger i dit hjerte, så man kan se ham der. Og så bagefter kommer der verden, hvis I kan se ham. Og til sidste kommer der djævlen. Eller de var omvendt, tror jeg. Det var djævlen og verden. Så kan vi gå videre. Ja. Så står der i mod, man kan ikke læse. Der står kødet. Du skal ikke elske Gud med hele dit hjerte. Det vil sige, så kan vi lige trykke en gang, så kommer det her. Vi har den der, kødet, som siger, hvad? Som siger i dit hjerte, at du skal ikke elske Gud med hele dit hjerte. Det vil sige, det kan nok, at du kommer til kirken. Det kan nok, at du bider. Altså, nej, du har også brug for at spise. Du har også brug for at drikke. Du har også brug for at have det sjov. Du har også brug for at tilfredsstille dig selv. Det er kødet. Det er den fjerde, som siger alle disse ting i dit hjerte. Kan I genkende det? Måske. Og så kommer der Jesus Kristus, så siger nej, vi skal kæmpe mod ham. Det vil sige, at mennesker lever ikke kun af brød, men også af Guds ord. Så vi skal ikke kun spise brød, drikke, have slip, men vi har også brug for at høre på Gud. Og hvordan spiser man Guds ord? Er der nogen, der ved det? Når man kommer til kirken, ja. Men er det sådan, man spiser Guds ord? Nej. Hvordan? Man beder, eller man læser i Bibelen. Og det vigtigste er, at man ja. Når præsten læser, eller når far og mor læser op, at man spiser med ørerne. At man hører, som man Gud siger. Men faktisk, vi kan for eksempel læse Matthæus evangeliet, kapitel jeg skal læse det her kapitel 6. Kapitel 6. Matthæus evangeliet, kapitel 6. Og det er 25. Vers 25. 1600. Ja, Matthæus 26. Der er kapitel 6, vers 25. Kunne I finde? Er der nogen, der vil læse op for os? Vil du læse? Ja. Men så kom her, så jeg ikke høre det. Kom. Jeg læser højt. Så kan alle høre, hvis du vil herfra. Ja. Derfor siger jeg, vær ikke bekymret for jeres liv, hvordan I får noget at spise eller drikke, eller for hvordan I får tøj på kroppen. Er livet ikke mere end maden, og leje
Men kan I forstå, at Jesus siger, I skal ikke være bekymrede. Men det handler ikke om noget i poesi, som vi læser op. Det er dejligt. Nej, det handler om, at Jesus, der kæmper i dit hjerte. Og råber til dig, vær ikke bekymret. Jeg hjælper dig. Så hvis du kan høre ham, så kan du slå ham ihjel. Og så kommer der det sidste billede. Og i hvert fald Jesus, hele tiden, selvom du ikke læser Bibelen, selvom du ikke tænker på ham, selvom du ikke hører på ham, men Jesus elsker dig. Så han læser i Bibelen hver eneste dag. Men Jesu Bibel er ikke den samme, vi har. Vi har en Bibel, hvor vi læser om Jesus. Jesus har en Bibel, hvor han læser om hvad? Moses? Nej. om Gud, måske. Men specielt om? Ja. Jesus har en Bibel, hvor han læser om os. Han tænker hele tiden på dig. Og læser er meget, meget interesseret i alt det, du siger, alt det, du tænker, alt det, du lægger. Det er det, som Jesus gør hver eneste dag, fordi han vil gerne være sammen med dig. Så vi går videre. Så der nummer 2, ham der, djævelen, som ville skille os og siger, du skal ikke elske Gud med hele dit liv, du skal gøre din vilje. Det er det, som djævelen siger. Det vigtigste er, at du gør din vilje. Hvorfor skal du gøre det, som far og mor siger? Nej. Far og mor forstår ikke det, der er godt for dig. Du skal selv bestemme. Det er det, som djævelen siger. Hvorfor skal du være her? Nej, du skal ikke blive her. Du skal i sit 2. Det er meget, meget bedre. Du skal i sit 2 og shoppe. Og så skal du være sammen med dine veninder. Det er det, som djævelen siger. Hvad er det, du ønsker? Jeg vil gerne hjælpe dig, at du gør alt det, du ønsker. Det er det, som er djævelen. Og så kommer der bønnen, hvor vi siger, Fader vor, stå. Gå tilbage. Skal I se? Altså, der måske, da jeg var barn, så jeg var ske din vilje. Nej, vi skal sige, ske din vilje, Gud. Hvorfor din vilje? Men Guds vilje er det bedste for dig. Men er det rigtigt, eller er det forkert? Hvad tror I? Hvad er det vigtigste? Guds vilje eller din vilje? Guds vilje. Ja. Og derfor har vi brug for at bede. Fordi når vi beder, i stedet for at jeg tænker kun på mig selv, så jeg spørger Gud, men Gud, hvad er din vilje? Hvad er det, du ønsker? Hvad skal jeg lave? Det er det, der sker, når vi beder. Før vi beder, så er vi sådan. Ja. Så er vi før vi beder. Men efter vi beder, så bliver vi sådan. Nå. Hvor mange bad i dag, der I vågnede op, og I skulle herover? Altså nu, i morges, der I vågnede op, hvor mange bad I bøn? Nej, det tror jeg ikke. Hvor mange beder om aftenen? Hvor mange beder om morgenen? Hvor mange beder før man spiser? Men vi skal også huske på, hvor mange har en kæreste? Men man er forelsket. Det første, man tænker på, når man vågner op, men også når man sover, det er min kæreste, fordi jeg er forelsket. Jeg tænker hele tiden, og så når jeg vågner op, John, jeg elsker dig, John, som jeg skriver en sms. Og vi kan gøre det samme. Vi kan gøre det samme for at elske Gud. Så, hvis du går i skole sådan, så ham der,
ødelægger dig. Du skal huske at tage rustning på og skjold på. Så når du vågner op, du tager din skjold, du tager din Captain Amerikas skjold. Du tager Bibelen og læser lidt. Så vi har skjold. Så du beder, du er fuldt udrustet, så du skal i skole. Og der er ingen, der kan ødelægge dig. Selvom der kommer nogen og driller mig, jeg er ligeglad. Fordi Gud er sammen med mig. Derfor beder vi hver morgen. Så når man tager. Men i hvert fald, det er Jesus. Selvom du ikke beder, i morgen, da du vågner op, du bad ikke. Men det gjorde ikke. Faktisk hele natten, han bad for dig. Faktisk hele tiden. Han er der i himlen, så er hele tiden. Gud, hjælp disse unge, som er der, som afskirker. Hjælp dem. Du skal give dem din kærlighed, din ånd. Hjælp dem, at de ikke bliver splittet. At de bliver glade. Hele tiden. Gud beder for dig. Hele tiden. Så i hvert fald, han kæmper for os. Nummer 3. Verden betyder vores samfund. Alt det, der sker i vores samfund. Som siger, du skal ikke elske Gud med alle dine kræfter, det vil sige dine penge. Det vil sige, hvis du får 15.000 kroner, den der du bliver firmet, det er det, du venter på. Men jeg bliver firmet, jeg får 15.000 kroner, og så når jeg laver mange projekter, så skal jeg købe en bil, så skal jeg købe en lejlighed, en knallert, og så PlayStation 8, fordi når jeg bliver firmet, og så den sidste mobiltelefon. Men jeg vil give måske 15 kroner til de fattige. Så jeg føler, at jeg har det godt. Jeg giver 15 kroner, som bliver frataget med skat, så jeg får 10 kroner tilbage. Okay. Jeg har det godt. Det er det, som verden siger. Du skal selv bruge dine penge, for du skal have succes, du skal have magt. Og så kommer han der Frode. Frode, ja. Og Jesus siger, giv alt til de fattige og følg mig. Og det var ikke nemt, når man skal give alt. Hvis jeg har... Er der nogen her, som har prøvet at give almisse til nogle fattige mennesker? Ved I, hvad det betyder at give almisse? Har I aldrig prøvet? Har du prøvet? Ikke meget. Ja. Der er ikke, måske der er ikke så mange fattige mennesker her i Danmark. Men derfor man kan for eksempel hjælpe fattige mennesker andre steder. Men faktisk i Danmark, der er mange fattige mennesker. Ved I, hvor de gemmer sig? Hvor er alle fattige? Faktisk, de første fattige er hjemme hos dig. Når du kigger på din far. Ej, far. Du er virkelig fattig. Du kigger på din mor. Ej, mor. Du er også fattig. Fordi din far og din mor er også mennesker, som har brug for dig. At du hjælper dem. At du elsker dem. Og måske kan du også købe en gave til far og mor. Hvor mange fik gaver til jul? Og hvor mange købte gaver til far og mor i jul? Okay.